Stefan Varnegård, der sidder og filmer, og Johnny Hansen, Anders Tolstrup og mig selv, Frederik Bjerg. Vi har spørgsmålet: beskriv ESR/EPR-spektret af benzin og naphthalin. Og inden vi kan det, skal vi lige hurtigt introducere ESR/EPR. Det står for Electron Spin Resonance eller Electron Paramagnetic Resonance, og det er egentlig to ting af samme tid. Det man gør, det er, at man kigger på spintilstanden af molekyler, i vores tilfælde benzin og naphthalin. Og for at kigge på det, skal det selvfølgelig være forskelligt fra 0, ellers får man ingen signaler. Og det vil typisk være plus en halv eller minus en halv. Det kan godt være 3,5, og sikkert også mange andre, men det er nok noget, man lærer senere. Det er også grunden til, at vi har taget vores molekyler her som anioner. Og når vi har skrevet den negative ladning her, skal det selvfølgelig forstås som, at den er spredt ud over hele molekylet i det konjugerede system. Og det man så kigger på, det er, når man så skal forudsige spektrum, så bruger man den her formel 2 gange n gange i plus 1. Og i det er spin, m det er antal protoner. Og for eksempel for benzin, der har vi 6 ekvivalente protoner, der sidder hele vejen rundt i ringen her. Det er også der navnet AX6-system kommer fra. Og der sætter man så 6n her, 2 gange 6, og spin det er en halv. Så 2 gange 6 gange en halv, det giver 6, plus 1, det giver 7. Så forudsiger vi altså, at der er 7 toppe i spektret. Og for at forudsige, hvordan spektret ligesom ser ud, så bruger man Pascals trekant, en variation af det. Den er lige tegn herovre. Som sagt, så er der 7 toppe, så vi starter med 1, som så spreder sig ud til 2. Og de 2 spreder sig ud til 3. Og de 3 spreder sig ud til 4. Og sådan der. Sådan her. Og så kører det egentlig derudad ned til 7 gange. Altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 derudad. Spektret, det vil komme til at se, der er lidt skitse af det. Nu vil som sagt have 7 toppe, der kobler et ekvivalent. Hver top i enderne, og så en gang indad, de er lige store og de er høje, og det skyldes, at vi har ekvivalente protoner. Naphthalin, der vil se en lille smule anderledes ud, og det skyldes, at vi har 8 protoner, som ikke er ekvivalente. De 4, der sidder sådan her, de er Y-protoner, kalder man dem, og de 4, der sidder herude, er X-protoner. Og deraf får naphthalin navnet AX4Y4. Som sagt så er de ikke ekvivalente, så man får et lidt sjovt spektrum, men først skal vi lige komme ind på, hvordan vi ligesom forudsiger det. Så bruger vi igen formlen 2 gange de 8 protoner, vi har, med spin 3 halve. Det giver 24 plus 1, det er 25. Så hvis vi kigger herover, så vil vi bruge vores Pascals trekant for den igen. Den vil så gå helt ned til 25, så det er måske lidt voldsomt at tegne der. Men spektret, der vil jeg lige vise den ene side. Jeg tegner hele spektret, det vil fylde, og det vil være en video i sig selv. Og det ser lidt spicy ud. Jeg tjekker lige hurtigt. En side, 1, 2, 3. Jeg beklager, men den er rimelig kompliceret. Og så det skal være længere, og så 2 små, og så en meget stor, så meget lille, og sådan der. Og den måde man får det er egentlig, vi ser her, den der trekant her, det er et signal, som går ud og bliver til 5 signaler. Og hver af de 5 signaler bliver til 5 nye signaler. Ergo de der 25, som vi forudså herovre. Og nu har jeg som sagt kun tegnet den anden side, men hvis I forestiller jer, at den her bliver spejlet over på modsat side, så vil man i alt have 25 signaler. Og så har vi altså beskrevet både ESR-spektret af benzin og naphthalin.